og velkommen til Ulve Gaming igen. Ja, okay, det er så kun igen, bror. Det er kun episode 2. Men lad os gå i gang igen. Er det ikke nummer 4? Undskyld mig, jeg var helt væk i dag. Og jeg synes, jeg hakker lidt lige nu. Men det skal nok gå. Nå, vi skal have fundet nogle ressourcer. Så er vi i gang igen. Så er vi i gang igen, du. Og der er en creeper, og den må helst ikke springe mit hus. Det lyder lidt som Ulf Morgenthaler. Det lyder faktisk lidt som om, når de fortæller om, ja, nu er det så pandaerne nu. Det er for make Så er vi sgu ved pandaerne igen. Okay, skal vi sige, at den her video må vi ikke bande. Vi skal snakke så pænt som hovedet. Meget pænt skal vi snakke. Vi skal Okay, snakke skal som... Tak for en lige smule. Vi skal snakke som de herrer i officeret. Ej, det gider jeg ikke. Det er dumt. Nå, lad os have fundet. Tror du, der er nogen... Tror du, der er får inde i en jungle? Et får? Undskyld mig. Hvad? Hvad fanden er et får? Det er sådan, du aldrig kommer til at møde. Nej. Ej, det er et får, det er der, hvor man får uld fra. Og uld, det kan man bruge til at lave senge. Og senge, og så kan man sove. Hallo, find lige en kæmpe stor, hvad nu det hedder, de der kæmpe grotter der. Jeg kan ikke huske, hvad man kalder det for. Der var der bare lava og lort og hundelort. En grotte? Nej. Cave, grave eller noget. Hvorfor? Hvad satan? De står inde i hinanden. Satans! De står og legede lidt. Nu vil jeg ikke vide mere. Jo, og nej, nu bliver man til at gøre det hele rødt. Der er en, der er på min station. Ej, hvorfor er der ikke nogen får? Jamen, jeg kan godt lide får. Jeg skulle sige walking, men det må du ikke sige. Nej. Jeg vil bare gerne have nogle får. Nogle får. Jeg kan overveje at kigge i skraldespanden. Så det er sort humor. Du må godt kigge i skraldespanden for mig. Og hvis du gider, så blive der. Okay. Hvordan er det, de der køer lige kommer op i træerne? Gad jeg godt vide. Det vil jeg godt. No. Ej, okay, vi må nok lade være med at sige det der, det larmer nok. Helt af. Du larmer. Og nu har jeg ikke noget svære, så nu får de bare i. Spoonkiller. Spoonkiller. Og så slog pigerne i røven med den der træskib. Det var tider. Jeg har altså det var i dag. Jeg har altså det var i dag for cirka en 7-8 timer siden. Hvor meget krudt har vi? Hvor meget... Er der krudt i derude? Ja, nej. Skal jeg få nogle flere creepers, sådan så vi kan lave noget TNT? TNT elsker jeg at lege med. Have en smuk blomst. Nu er den væk. Nu er den væk. Nå, okay, farvel. Nå. Der er ikke nogen får. Så kan jeg ikke få nogen seng. Og så kan jeg ikke sove. For ikke for dealer. Så får de larm. Nej, så får de hormon. Nej, undskyld. Så får de... og så får du en mundkurv. Nej. Jeg lækker lidt lige nu. Nej, vel? Jo, smule. Men det skal nok gå. Det er sikkert... Hvad? Jeg kan ikke lide det. Jeg kan heller ikke lide. Jeg hader det. Det er det, når man har en gammel computer, ikke? Altså ligesom min, den er fra 2011, ikke? Og så når du bryder op i den, ser alle de gamle videoer, du har. Ja. Jeg fandt en, hvor jeg sad og optog med Simon, hvor der var en eller anden klam lille dreng, der spurgte, hvor lang en pik og sådan noget var. Tidsmand, penis. Det er fucking ulækkert. Og så spurgte han om hvis vi var sammen, om han så måtte sutte en del og sådan. Jeg sad bare over og knække på Simon, ikke? Han sad sådan og lavede de der bræklede der, jeg var ved at... det er min yndlingsdag. Jeg har fundet nogle af får. Jeg har fundet 4 får. Har du det? Hvor mange får skal man bruge til? Nej, hvor meget ud skal man bruge til en seng? 3 styks. Kun? Ja.
Så skal du have lidt menstruation på blod til dynen, ikke? Og så har jeg også lidt ekstra. Jeg Ja. ved ikke, skal vi... Ja, jamen der er jo noget kul. Det er jo Bodali. Det er jo vigtigt, nej. Ja. Nej. Og noget jern. Noget jern. Blæh. Jo. Og så har vi noget jern. Ah. Tobias, hvis du havde 3 stykker jern, hvad ville du så have brugt dem på? En lang dildo. Golfkølle. Ej, jeg havde en pickaxe. Nej, en spand. En spand. Ej, hvad fanden skal man bruge? Lave en pickaxe. Har du 3 stykker iron? Ja. På en eller anden måde, så synes jeg bare, nej, pickaxe det er det, man bruger mest. Ja, ikke? Så når du får noget jern ved at så lave en skov. Skål. Og så lige snart du får noget guld, ikke? Smider du det bare ud, det er noget lort. Ja, det er bare et lort. Jeg Det har er bare aldrig sådan rigtig forstået, hvad man skulle bruge guld til, udover at blære sig. Det er totalt dårligt. ud over pyntet, mand. Jo, man kan lave, jeg mener, man kan lave armor med det. Det kan man godt. Kan man ikke nakke? Ja, så spawner de her ikke mere. Man kan ikke nakke nogen med guld. Jeg har lige fundet 2 spande. Og noget brød. Og kakaobønner. Og hvede. Var der lige nogen, der skød efter mig? Nej, det var der ikke. Nej. Hvad fanden? Der er 3 spande. Jamen, hvad Det er det lyder som her en for noget? Du lyder som ham der Benny One der. Og 3 spande. Ej, 3 spande. gider du lige gå væk? Sådan der. Det skal lige siges, vi er ikke wannabes. Vi ligner dem bare på en brik. Jeg har aldrig set mig, men bare vent. Jeg kommer til at kalde mig for en lille gigs, det gør I. Bare vent. Og så har vi lige fået 2 kister. Det er jo både dejligt. Fuck er det? Ej, undskyld. Han er bare en af mine største fans på YouTube, og grunden til mig, at vi nok har begyndt på Minecraft. Rettelse, du har. Okay, du så Brian. Brian van Han er også sjov. Så sådan en video med en lille datter, hun er fucking sød. Og sådan for at rykke på nuttet. Jeg kan helt klart anbefale jer, som der godt kunne tænke jer at lære lidt mere om Minecraft, bare gå ind og kigge på Gex's kanal eller Brian from Danmarks. Ja, der er også alle de der dillemus, jeg ved ikke engang, om de laver det der. Men I må selvfølgelig også godt blive på min. Og Tobias' navn for sin op. Jeg subscribe, så ved I kan lide vores shit. Ja, hans shit. Jeg kommer også med noget shit. Oh shit. Men ulægt shit, det lugter altså lidt ligesom Rikke shit, som er min god shit. Yes, jeg fandt tilbage til mit hus. Det er skør. Hov. Ja, ikke? Hov. Jeg ved ikke. Skal vi lave jern, eller skal vi lave noget glas? Lav noget glas. Det er altid godt. Altså, I skal lave sådan en kæmpe råde. Lav en glaskugle. Stiller vi en lille kiste. Lille Madding. Ja, lige præcis. Øj. Han er der gennem af mig. Lille Madding. Kan vi lægge noget af alt det her? Ej, hvor irriterende. Jeg skal sidde og vælge farver ind på det pizza, ikke? Ja. Og jeg skal bruge sort, men den kan lige godt ikke gå over på sort. Fail. Så kom. Det var sådan, man kunne rykke på de der firkanter der, så rykkede de her godt over i år. Og sort. Og så kan vi også lave min seng, og så kan vi sove lidt, når det bliver nat. Nej. Nej. Så vi må ikke sove. Stop, må du ikke. Jeg kan ikke lave lyden. Det er en dårlig vane, jeg har mig. Jeg glemmer bare lige, den film kommer bare. Stop, det må du ikke. Så står du bare og kigger på hende. Og så laver du bare lyden. Stop, det må du ikke. Det var skide. Det kan vi godt lide. Jeg kommer aldrig i tanke om, hvad fanden var vi gjorde. Nej, jeg kan heller ikke huske det. Du gik over på det lige i hovedet. Det vil jeg også sige.
Spandene kan vi lige så også godt bare lægge op. Jeg får ikke brug for 3 spande. 1 spand får vi brug for. På et eller andet tidspunkt gør vi. Altså, jeg er ude min busmand. Jeg er ude en rummet. Et rumvæs. Også din far. Er det en pige eller en dreng? Altså, for det første, den hedder Rigi. For det andet, kan du ikke se den mikrofon, der har noget under dealeren? Ej, det var gode tider. Sjovt. Okay. Ligesom var helt bange for ham. Vi skal finde ud af, hvordan vi kan få lavet den sadel, så vi kan få os en tur på en gris. Jeg synes bare lige hørt om en sadel. Er du sikker på, at det ikke var en mod eller et eller andet? Ej, jeg er 100 på. Eller, jeg er ret sikker på, at man godt kan. Lige pludselig er du 100. Og nu er du ret sikker. Jeg sagde, jeg var 100, og nej, jeg er ret sikker på. Ret sikker. Har du ret? Ja, jeg har masser af ret. Nej. Hvorfor er det lige at samle 3? Jeg har ikke brug for 3. Og hvorfor gør jeg det også med en pickaxe? Altså, jeg er jo bare for dum. Ja. Og så kan vi få sovet en smule. Godnat. Godmorgen. Nej. Så godt, vi ses i morgen. Går du? Måske. Hvis du gør. Er der ikke mere sand? Hvor er mit sand? Det er der. Nej, nu kommer du til at trykke forkert. Nej, nu kommer du til at Er fjerne det præg. sådan her? Ja, okay. Nå, men som sagt, I må godt smide en kommentar og subscribe og skrive, hvad I gerne vil se om, eller skrive, hvad I gerne vil tale om. Magle, vi snakker om alt. Så også hende der den. Vi snakker ikke om alt, men det meste. Og hvad var det, der lige fik mig til at miste HP? What the fuck? Jeg er sulten. Aha. Jeg har masser af mad. Godt nok. Nom nom nom. Jeg synes altså bare, det lyder lidt klamt, når han spiser. Så skal vi tilbage til huset. Lave en skovl, så vi kan grave i noget sand. Nej, det er bare for Det er sjov. fandme dumt, når du snakker sådan der. Hvad? Det lyder bare lidt sjovt. Undskyld, Ulle. Hvad er sjov? Ej. Undskyld. Nej. Og kæft, det giver kræfter mig lange nosser, mand. Har du lange også? Halvlange måske, sådan. Altså. Nogle af 20 centimeter eller sådan noget. Jeg vil sige, den der jackass der, hvor bollerne de hænger ud, altså. Ikke rigtigt, nej. Tror Ja, jeg. ja. Jeg håber, du er glad for de nye baggrund, du har lavet til dig. Nej. Og så det med sodavand derovre, hvad fanden var det jeg gjorde, hvor du fik ikke noget i hovedet, og så begyndte jeg at tude. Og så står jeg bare der, og så kom naboen forbi, stod bare, det er 12 min mand, det er 12 min mand. Men det gjorde han ikke. Og så lige pludselig, Hvad fanden, Ole? Jamen, der er mere jern. du skal kalde mig forkert, Ulle, du skal ikke kalde mig forkert for nu af. Men Jeg nu- er en lille jern. Men nu hedder du Jørgen. Jørgen Jørgensen. Og så er der mere jern. Nøgen, sigt, Nøje til luftballons. Det kan vi godt lide. Vi skal vel også til at afslutte det der afsnit. Hvor lang tid har det været? Lang tid. Hvor lang tid? Altså, jeg tager ikke tid på det. Rundt det sagde du vil gøre for mig. Ej, nu holder du kæft, du lyver ikke. Du lyver. Du sagde, du ville tage tid for mig. Altså, jeg kan huske, over 27 minutter over, var vi færdige med etteren. Og nu er den 50. Så har den været i gang 20 minutter cirka. Ja, så må du nok hellere stoppe nu. Ja, stopper lige om lidt.
Farvel. Vi står lige med. Farvel. Hvor det jeg stopper den, selvom jeg ikke kan, men... Jeg kan få flammer til at gå igennem mit skrift. Nå, vi har fået så et lille flot hus her. Så tænker jeg... Jeg troede ikke, du gad flytte sammen med mig. Nej, det gider jeg heller ikke. Nej, Olivier Bøs. Jeg tænder på biler i nummerhullet. Nej, jeg har ikke noget mod bøsser, men... Ej, Ole. Bøsser, Hold, det er jeg kun fik frem. søde. Hvor var det dumt, jeg gjorde det der. Kan jeg ikke gøre Jo. det? Jo, ikke gøre et eller andet. Nå, men Gert, vi skal snart til at stoppe. Nej, hvad? Stoppe. Så må vi... Ja. Nå, men tak for i dag, folkens. Tak for det. Hey, Volken. Ej, tak fordi I gad at se med, og jeg håber, vi ses næste gang igen. What? Siger du, at det kun måske, der kommer en træer? Ja, ej, der kommer en træer. Nej vel. Håber vi på. Ej. Nej vel. Jo, der gør. Nej vel. Og det kan vi jo godt lide. Er det rigtigt? Ja. Nå. Og så imens så finder jeg ud af, hvordan man laver en sadel, og så kan vi få en lille tur på en gris. I gør også En lille tur på en gris. lige præcis. Nå, men peace.